Hvad er problemet med aspartam i medicin? Problemet er, at du kan opleve at få sygdomssymptomer. Der er jo 92 bivirkninger af aspartam. Og det hjælper jo ikke oveni i det andet, hvis du tager medicin, for eksempel, lad os sige, astmamedicin og smertestillende medicin for eksempel til dagligt, så hjælper det jo ikke, at der er aspartam i, vel? Fordi så kan det være, at du får symptomer oveni, det ene skal virke imod, ikke? Så vi har et kæmpe problem i Danmark, og det er, at en stor del af medicin indeholder aspartam, og der er så mange kategorier, såsom antibiotika, psykofarmaka, antidepressiv, kemoterapi, smertestillende medicin, epilepsimedicin. Der er en lang liste med, hvor du kan finde aspartam i. Og det er jo ikke noget, som den gængse dansker ved noget om, vel? Men det er et problem, at det er i medicin. Fordi aspartam gør syg, så kan I godt kæde to og to sammen, ikke, i forhold til, at man godt kan blive syg af det. Og så foreligger der heller ikke nogen klinisk sikkerhedsprofil for at anvende aspartam i medicin. Det er ikke sikkert at bruge. Men mere omkring, der ikke foreligger oplysninger omkring det, den kan du se i min video omkring EMA her. Og hvis du gerne vil vide mere omkring aspartam, så læs mere ind på aspartam.dk og se min ugentlige video her på kanalen, og abonner gerne på kanalen for at se den. Og jeg håber, at du bliver oplyst omkring det her, og du vil kigge på medicinen, du eventuelt indtager. Jeg smider link nedenfor her i fastskrivet kommentar til, hvor du kan se, hvilken medicin, der indeholder aspartam. Vi ses i den næste video.